Hej og velkommen til De Kreative Ideers Selskab. I denne video der skal jeg vise, hvordan man laver sådan nogle små Rainbow Loom blomster. Der skal du bruge 3 farver elastikker. Det vi kalder A, B og C. Du skal bruge 7 A-elastikker, 7 B-elastikker og 6 C-elastikker. Så skal du bruge en Rainbow Loom, en krog og en C-klip. Lad os komme i gang. Du har din Rainbow Loom med pilen pegende væk, og så starter du med A-båndet, som du sætter på pind nummer 1 til pind nummer 2 over til siden. Den næste sætter du på fra pind 2 til pind 3, og den tredje fra pind 3 og så herop i midten. Sådan der. Så gør du det samme på den anden side, og det er altså vigtigt, at man gør det i den rigtige rækkefølge, sådan så blomsten hænger sammen, når man er færdig. Fra etteren herover op til den næste pind og tilbage til midten. Så skubber vi dem lidt ned. Så du skal gerne have et mønster, der ser sådan her ud. Det næste vi så gør, det er, at vi tager vores B-bånd, elastik her, og sætter på fra midten og op til denne her pind. Så tager du den næste, og så går vi altså i urets retning hele vejen rundt. Fra midten og ned. Fra midten og hen. Så er de på plads. Det vi så gør, det er, at vi tager den 7. elastik, B-elastik, og lige laver en dobbelt lykke og sætter ind på midten. På den måde. Nu skulle du gerne have en Rainbow Loom, der ser sådan her ud. Der er rimelig crowded inde på midten. Så tager vi fat i vores C-elastik. Den her valgt skal være lyserød. Og så gør vi det samme, som vi gjorde med A-elastikken. Vi starter fra denne her centerpind over til venstre. Fra den og lige op. Og fra den og ind mod midten. Tilbage til bundpinden. Og have fat i den og ud til højre nu. Fra den højre og lige op. Og fra den og ind mod midten. Sådan der. Så skulle du meget gerne have et mønster, der ser sådan her ud. Nu skal vi vende om, så pilen den peger ind imod os. Og så er vi klar til at loope. Vi starter med at loope alle de grønne. Og der starter vi med at loope fra midten af og ned til bunden, og så gør vi det modsatte urets retning, så vi siger først denne her, så denne her, 3., 4., 5. og 6. Og det er vigtigt, at du her kommer ned under den dobbelt elastik, vi satte på som en slags lås, og får fat i den elastik, som hører til pind nummer 1. Så hiver du den ud og sørger for, at den bliver sat ned over her. Så danner den denne her berømte dråbeform, som den jo skal. Den næste er lidt nemmere, for nu har vi jo ligesom hævet ud i dobbeltbåndet, og det er denne herovre. Og den ligger lige her nedunder. Og hiver den ud, passer på, at de ikke ryger med af. Sådan der. Og den næste, det er denne her klokken
1 kan vi kalde den. Og der kan du se, at der bliver ligesom hævet ud i elastikkerne, og det er det rigtige mønster. Hvis det ser sådan ud på din, så er det det rigtige mønster. Hvis det ikke ser sådan ud, så har du muligvis sat elastikkerne forkert på. Så tager vi den 5. og hiver ud og sætter fast. Det kan være en god idé lige at hjælpe med fingrene. Og så den sidste ind under her og sætter fast. Det her er det mønster, som du skal have lige nu. Nu skal vi så i gang med at loope vores A-elastik, og det var så min den lille A. Og der starter vi hernede og looper fra den til den, fra den til den og fra den til den. Og så går vi tilbage herned til og looper fra den til den, den til den og den til den. Lidt ligesom vi satte elastikkerne på. Vær opmærksom på, at her, det kan være svært at se, der sidder der 2 bånd på. Der sidder det her, denne her elastik, og der sidder denne her elastik. Og det er vigtigt, at du får fat i den rigtige. Så det du gør, det er, at du går ind under den, i mit tilfælde den grønne, de 2 lyserøde, den næste grønne, og så hiver du fat i denne herover og hiver den ud over. Og hvis du får en dråbeform, så er det rigtigt. Hvis du ikke får en dråbeform, så er du muligvis kommet til at tage denne herover i stedet for. Så går vi herover og gør det samme. Det er lidt nemmere at se. Vi skal ned under alle de her, og så skal vi have fat i den nederste, som er den, der hører til pinden herover. Og igen, vi skal ned og have fat i den nederste hernede, ind under alle de andre, have fat i den, og skal lige være sikker på, at jeg er nede under alle sammen. Hiver den ud og over på den der, hvor den hører til. Så går vi tilbage, og så er det lidt nemmere, fordi nu er der jo kun en lilla. Så vi går ned under de 2 her, tager fat i den lilla af. Hvis det kun er en lilla, der er med op, og det laver en dråbeform, så har du gjort det rigtigt. Og på denne her, der er det så, at vi skal have fat i den nederste igen. Så vi går ind under alle dem her og hiver fat i den nederste. Sådan. Og igen, vi skal ned under alle de her og have fat i den nederste. Så ind under. Fat i den nederste. Og sådan. Det var så vores A-bånd, som vi har loopet. Nu er vores blomst næsten færdig. Der er lige 2 ting, vi skal gøre, før at den kan blive afsluttet. Din C-elastik, min den var lyserød, den skal jeg lige sørge for at hive ned, ind og have fat i den her, og så hive den ud over. Så den kommer til at ligge lige henover. Det samme gør jeg i den anden side, ind og have fat i C-elastikken, og nedover. Det ser måske lidt mærkeligt ud, men det er altså rigtigt nok. Og for så at afslutte denne her, vi skal ikke bruge nogen C-klip, når det er sådan et vedhæng. Så vi sætter krogen ned igennem her, forbi alle, forbi alle elastikkerne, og ud. Og så tager vi den sidste A-elastik, sætter på krogen, og sørger for at hive igennem, uden at få nogle af de andre med. Så sætter du den anden del af elastikken på krogen også. Så du har altså ligesom, du har styr på de her topelastikker med denne her krog. Det du så gør, det er, at du laver en lille, kan man sige, en lille lås ved at sige den ene ud over den anden,
viser lige igen. Du har de 2 elastikker, så tager du den bagerste for eksempel, og denne her tager du ud over den første og slipper, sådan så den ligesom låser fast. Og så kan vi tage blomsten af. Og der er så mange elastikker, kan det være nemmere at bruge krogen, eller bruge noget spidst uden en krog på, så ikke de sidder fast. Sådan der, lad os se en gang. Så. Og sådan laver man en Rainbow Loom blomst. Tak fordi du kiggede med, og på gensyn i næste video. Hej hej!